Okay, goddag til Ulækker Mad 2. Vi har en gæstestjerne med her, Nikolaj. Og vi starter med nu skal vi have noget rugbrød. Så tager vi noget tom skuldbar pålægschokolade. Og så noget Heinz ketchup. Og så skal vi have noget ahornsirup. Ahornsirup. Kan du åbne mig også? Det smager rigtig godt på... Nej, på... Pandekage. Ja. Sådan noget dilddressing. Det kommer til at smage ulækkert. Og så du kan ramme på den her gang. Jeg tror, det er der, hun siger, prøver jeg ikke. Okay. Og bare små bidder. Ej, stop lige til mig. Det er rigtig godt, faktisk. For til en dame. Så er det min tur. Bare bræk dig. Op skralderen! Krab skralderen. Okay. Det er skralderen, hvis du ikke lader det i munden. Ja, det var så for Ulækker Mad 2. Vi ses næste gang.